Jamen, vi kommer jo fra gaden. Så en helt almindelig fyr kommer jo aldrig til at være. Jeg kan ikke ændre de ting, jeg har set. Jeg kan ikke ændre de ting, jeg har oplevet gennem mit liv. Mit navn er MD. Jeg er artist. Og velkommen til en helt normal dag i mit liv. Vi er på vej til bazaren. Vi skal have det bedste morgenmad. Det bedste mad, som man får her. I Bazaar Vest. I Gellerup Parken. Og det er Mohammed Daniel, alias MD. Jeg laver musik. Udover det er far til to drenge og iværksæt. Bazaaren, det betyder for mig god mad, god rom og barndom. Der er gået mange timer her, enten ved at spise mad, eller før i tiden, da jeg var lille, gå ind og holde varmen, da det var koldt udenfor. Jeg skal til at gå ind i Al Sultan. Og det her, det er gourmetmad inden for morgenmad og grill og sådan noget der. Det bedste, man kan få her i byen. Du fik sådan noget morgenmad til os. Det er så vanligt et eller andet. Jeg plejer at bestille en god æg og sujuk, og lidt hummus og fugl og rigtig palæstinensisk morgenmad. Vi er jo palæstinenser. Lover de der big man move, samme big man zit, lover big man biz, ey. Fang mig i en big man cool, BVS på min chest, det er flex og finesse, ey. Startet helt lowkey, bando, nu er det level up. Vi er på vej til Fredens Moské. Hvor vi skal til noget fredagsbøn, inshallah. Hver fredag, der, når jeg kommer til fredagsbøn, der føler jeg, at jeg får en chance mere. Som om, du ved, lige man renser sjælen, man tager sig et bad, sjælen bliver ren igen. Og en god vask indenfra. Jeg blev introduceret til musikken via et kommunalt tilbud, der hedder Rap School. Tilbage i 2007 eller 2008, hvor jeg havde Shadi Aldabas og Kaiser A som rap-lærer på daværende tidspunkt. Det er ikke fordi, jeg har sådan en umiddelbar relation til Gellerupdagen i dag, udover min mor bor her. Det er ikke fordi, jeg står og hænger foran blokken, og det gør vi ikke. Men dagen i dag, der er det bare en adresse, ligesom en masse andre adresser her i Aarhus. Jeg er opvokset i Gellerup Parken i et rigtig godt hjem, faktisk. Mine forældre har altid haft styr på det, taget uddannelse i Danmark, og det samme har mine søskende. Det er jo ikke fordi, at vi var hårdkogte kriminelle som 14-årige, slet ikke. Vi gik rundt og lavede drengestreger. Men på en måde, så ville vi gerne være det der. Vi sad jo og så Marouane min blog dengang. Og så tænkte man jo, så ser man den her person, som er selv palæstinenser, som går rundt i boligblokke, sidder i stor bil og ligner en, der har det godt, du ved. Kommer fra, der har vi ikke så meget. Kommer fra meget minimalistisk samfund. Og måden vi viser til samfundet, at hey, vi har det godt, vi har styr på det. Det har været igennem materialisme. Jeg er på vej over til Rigsgaard Bilpleje, som er en forretning, jeg driver sammen med en af mine kammerater. Jeg snakker om Big Man Z, som er en af mine meget tætte kammerater igennem hele livet. Som jeg driver nogle forretninger med, og på anvis os bare en rigtig god kammerat. Flex og finesse. Den handler om, vi laver Big Man Moves. Sammen med Big Man Z. Som er min kammerat. Den handler om mange ting. Hvordan jeg har det, hvordan det var. Fortæller om, hvordan jeg havde det, da jeg var mindre. Fortæller for eksempel i sangen. Som lille følte jeg, der ikke var nogen udvej. Nu motorvejen, seks spor ned i Dubai, forstår du. At hvordan dengang vi var små, vi følte, vi kommer ikke videre end den her fucking blok. Men der er egentlig mange veje, du kan tage. Loaded a big man move, some a big man zip, blow a big man biz, ey. Fang mig i en big man cool, baby, ass på min chest, ey. Er det vildt, han? Nej. Jeg håber, der er chili. Ja, det har jeg sagt til dig. Jeg kan godt lukke chili. I har en anden bil til os. En vagon. Så du kører bare afleveret den her, og så kan du køre tilbage med noget. Så vi har tidligt om morgenen. Når vi lige kommer i gang normalt, så er der fuld hus. Drengene er i gang.
bliver lavet biler. Man sæt laver Big Man Biz, ey. Fang mig i en Big Man Crew, BVS på min chest, det er flex og fint. Du ved, er det for nogen, er det sådan, at du ved, anti-game, der gør det? Ja. Yeah. For mig der er det penge. Og hvis det er anti-gangster, der laver penge, så vil jeg være kæmpe anti-gangster. Fordi en af mine store drivmidler, det er at tjene penge ind til min familie. Så om jeg skal fucking stå og være skuld i sidste ende, hvis det er det, jeg kan lægge mad på bordet på, så er jeg ikke genert. Så er der rav. In the front bar, pop the trunk. Hvorfor skulle jeg sidde på 9-to-5? Associeret på en daglig affære. Og jeg vil have mit vigtige guldkalender fuld i en kæde på min hals, mor frør. Velkommen til, velkommen til. Vi sidder i Fanbag Studio. Jeg har Jeppe her. Jeppe Røn. Ser du? Jeg er lidt på på min tær. Det her, vi laver alt magi. Fanbag Music. Studio 1. Open en box. Sådan noget der, vi sidder og arbejder på. En helt normal mandag, tirsdag, onsdag, fredag. Der er ikke forskel på, mand. Kun gode vibes i det her studie. Kun god musik, der bliver lavet. Skal vi lige tage et andet projekt op, eller hvad? Jo, det kan vi sagtens. Vi er ikke træt der. Og jeg ved, det tøj, jeg har på, ikke kan prissætte, hvor meget mit sæt det er værd. Men stadig mit sæt, Moncler. Associeret på en daglig affær. Og jeg vil have min vægt i kuldkalenden og fuld ikke en kæde på min hals, mon frør. Men det er sådan, det er. Studio, sammen med Jeppe. Altid hits. Se mig drippende på Oxford Street. Send mig location, så så fint. London Eye for en luksus suite. Life is sweet. Tiden løber på en Patek Philippe. Nu skal dagene, hvor vi køber kredit. Nu alt kommer vidt. Bon appetit.